God aften derude. Jeg er rigtig glad for, at I kunne være med, og hvis I ser det senere, så håber jeg også, at I får noget ud af det. Vi skal lave noget yoga her i Gigantium Svømmehal i Aalborg, hvor Aalborg Svømmeklubs bedste, vi er så heldige at få lov til at svømme. Men alle jer, der er tørlagt derhjemme, I skal selvfølgelig også have chancen for at lave noget, så jeg håber, at det bliver rigtig godt. Jeg skal undskylde på forhånd, for at der måske er en masse baggrundsstøj og pumperne og vandet, der kører, men hvis det bliver et problem, så håber jeg, at I kan følge med visuelt bare ved at se. Vi skal køre noget yoga. Det bliver meget core-centreret, da jeg selvfølgelig håber, at I andre I er ude at løbe i den gode danske vinter, nu hvor I ikke kan komme i svømmehallen. Så jeg synes bare, at vi skal gå stille og roligt i gang. Og vi tager øvelserne meget stille og roligt. Meget lang tid i hver position, så I har god tid til at følge med og god tid til lige at miste balancen eller få et overblik over, hvad der foregår. Så vi sætter os på vores underlag. Stiller os. Fødderne samlet. Armene op over hovedet. Og læner os stille og roligt tilbage. Fokuserer på at strække i brystkassen. Holde armene strakt. Og benene strakt. Vi lader armene falde lige så stille ned foran os. Og så strækker vi armene så langt ned som muligt, mens vi bukker os forover en ryghvirvel ad gangen. Indtil vi kommer ned og bare hænger. Vi bukker os lige så stille op igen. En ryghvirvel ad gangen. Strækker armene nedad på samme tid. Prøver at nå så langt ned som muligt, mens vi bevæger os op. Armene frem. Og tilbage i samme position, hvor vi var før. Lige så stille forover igen, som vi gjorde før. En ryghvirvel ad gangen. Indtil vi er helt nede at hænge, hvor vi kan slappe af. Vi sætter hænderne i jorden, og hvis man ikke kan det, er det selvfølgelig okay at bukke lidt i knæene. Så går vi op på tåspidserne. Ned igen og slapper af. Og op på tåspidserne igen. Hælene i jorden og retter os lige så stille op igen. Hvis vi er på en måtte, så går vi lige ud fra den. For vi skal til at lave lidt balance, og det er godt, der er sværere, hvis man har et meget blødt underlag.
stiller os. Venstre fod solidt plantet i jorden. Løfter højre fod op. Sætter den mod inderlåret. Presser foden mod inderlåret. Og hæver armene op over hovedet. Når man føler, at man har en god balance her, kan man begynde at vugge lidt i skuldrene kun. Udfordre sin balance lidt. Stille og prøve at lade os lige så stille strække bagover, som vi gjorde før. Godt. Vi retter os op. Lad armene falde ned. Tag fat om fodledet. Kommer lige så stille ned og stå. Har vi højre fod, finder godt til rette på jorden med den, og finder samme position. Finder balancen, og armene op over hovedet. Når man har fundet en god balance, stiller os lige op og prøver at falde lidt tilbage med hænderne. Retter os op, tager fat om foden og kommer ned og står. Kan vi komme tilbage på vores underlag, falder lige så stille ned igen, som vi gjorde før. Hænderne i jorden, og går lige så stille fremad, til vi er i en downward facing dog, som vi kalder det. Prøv så vidt muligt at skyde brystkassen frem, når jeg er hernede, og ret ryggen. Vi kigger frem. Lad hoften falde ned til jorden. Og strækker maven ud. Vi løfter hoften fri af jorden. Og bevæger os tilbage i downward facing dog. Så sørger vi for at have hænderne godt fat i vores underlag. Og så laver vi små cirkler med skuldrene. Og vi skifter retning.
Vi lader hoften falde til jorden igen. Og strækker maven nu. Vi lægger os ned maven. Løfter op i ryggen. Samler hænderne smalt foran os. Og fødderne smalt bag os. Retter os op. Løfter hoften fri af jorden. Og kommer tilbage i downward facing dog. Så løfter vi vores højre ben fri af jorden. Finder balancen. Sætter det ned igen. Løfter venstre fod fri af jorden. Op og find balancen. Højre fod fri. Bringer den ind under os. Sætter knæene i jorden. Højre ben kan være så langt ude vinkelmæssigt som muligt. Men jo nemmere det skal være, jo nemmere eller jo længere ind kan man bringe foden. Så vi har den herude. Vi lægger os ned hen over benet og slapper af. Vi sætter hænderne i jorden og retter os op og ser om vi kan få et stræk hen over maven. Så tager vi vores højre hånd, bringer den tilbage og tager fat i venstre ben og løfter den anden arm fri af jorden. Venstre hånd i jorden igen. Slipper vores fod. Begge arme i jorden. Og løfter os op. Går tilbage i downward facing dog. Fokuserer på at strække benene nu. Løfter venstre fod fri af jorden. Og bringer den frem sammen med hoften. Vi finder en komfortabel vinkel på benet og lægger sig ned henover det. Thank you.
Vi sætter hænderne i jorden. Og retter os op. Så slipper vi jorden med venstre hånd. Kommer tilbage og får fat i vores højre fod. Løfter højre hånd fri. Og finder balancen. Højre hånd i jorden igen. Slæber vores fod. Begge hænder i jorden. Og løfter os op. Så går vi lidt igen på hver fod. Og fokuserer på at strække i benene. Rækker vi vores ben, går lige så stille tilbage med hænderne, står forberedt, men fødderne har skudt, sætter os ned, får albuerne ind mellem knæene og samler hænderne. Man fører hænderne frem foran sig, sætter dem i jorden, sørger for, at man har godt fat, og læner sig lige så stille forover, indtil man slipper med fødderne. Falder lige så stille tilbage på fødderne. Kommer tilbage. Og mærker, hvordan strækket måske er blevet mindre på inderlårene. Det er lettere trykket. Sætter hænderne i jorden bag os. Kommer lige så stille ned og sidde på numsen. Et ben frem. Det andet ben bukket. Ind på inderlår med foden. Og så falder vi lige så stille ud over. Og får et stræk på. Hvis man ikke føler, at det strækker nok, kan man få fat på ydersiden af sin fod. Med den modsatte arm. Vi slipper med hænderne. Kommer lige så stille op og sidde. Skifter position. Og falder lige så stille nedover igen. Igen ændrer man bare position, hvis man ikke synes, det strækker nok.
Slipper med hænderne. Kommer lige så stille op og sidde. Tag fat med venstre arm om højre ankel. Strækker benet. Og får et stræk på baglåret og på ryggen. Så bliver vi ved med at holde fast, men bukker knæet og får tvunget et stræk på vores skulder. Vi bringer modsatte ben op. Vender hænderne rundt og laver den sideways dog. Sideways frog. Falder lige så stille tilbage igen. Bruger foden som støtte. Strækker højre ben. Får fat med højre arm og venstre hæl. Og strækker. Bøjer i knæet og tvinger et stræk på skulderen. Bøjer modsatte ben. Finder albuen til rette i knæet. Og vender os om igen. Vender lige så stille tilbage igen. Så vi hænderne om bag ryggen, cirka i skulderbredde. Få hoften frem. Fingrene peger bagud. Vi strækker fødderne, benene ud foran os. Og finder et stræk i skuldrene. Herfra bøjer vi benene, kommer ud af positionen, går i en skrædderstilling, retter os op og fokuserer bare på vejrtrækningen nu. Sørg for at trække vejret helt ned i maven. Så
læner vi os forover. Og kommer bare så langt ned og ligge vi kan. Og slapper af. Og hænderne til lige så stille at komme op igen. Kommer ud af lotusstillingen. Sætter fødderne i jorden. Hjælper os selv op. Strækker benene. Og retter os lige så stille op i en rygbevægelse ad gangen. Og det var det. Jeg håber, folk fik noget ud af det. Folk synes, det var sjovt og udfordrende. Og så vil jeg sige tak fra Dansk Svømmeunion og fra mig selvfølgelig, for at I gad at være med. Jeg håber, det er pisse fedt derude. Jeg synes, det var pisse fedt at lave med jer. På gensyn. Så hvor lang tid var det? Halv time. Perfekt. Faktisk lige på. Hold kæft, hvor er det. Yeah, I'm gonna...